arken, okay. Så... Har du tabt dig? Jamen, det tror jeg faktisk. Jeg ved ikke. Der er sådan kommet små deller. Godt. God dag og velkommen til. I dag er vi, mig og Christian, taget... Christian og jeg hedder det, grammatisk korrekt. Christian og jeg er taget en tur til... Så er han sgu da ham der igen. Vi er taget en tur til... Jeg har ikke en busmand lige i hovedet. Godt. Christian og jeg er i dag taget en tur til Arken, lidt ude for Ishøj. Du har læst på Facebook, at der er en, som har mistet sit GoPro lige herude på den anden side. Vi skal nok gøre alt, hvad vi kan, Christian, for præcis. At finde det. Vi giver det simpelthen et skud i dag for at tage ud og finde det. Det er jo ved at være et par dage siden, men vi håber, at strømmen ikke har taget det, så det skulle gerne ligge et sted derude. Hvad dato er det, der er i dag? Det er den 14. Den 14. Det er den 14. i dag? Ja. Fordi der går lige et par dage inden, at videoen kommer op. Ja. Men vi tager simpelthen og håber på, at vi kan tage ud og finde det i dag. Så du kan få din højt elskede videoklip tilbage. Fordi igen, den har vi selv prøvet et par gange, hvor vi tror, vi har mistet kamera. Og det første, man tænker på, det er bare, fuck, min klip, de er væk. Ja. Men ellers så går vi efter lidt flade. Lidt flade? Jeg skal have rugbrød i aften. Rugbrød i aften? Ja, jeg kunne godt. Ikke kun mig, selvfølgelig også min kæreste og børnene. I skal ikke have noget. Nej, vi skal have lidt rugbrød i aften, så ja. Det gør ikke noget, hvis vi får lidt gode, lidt tykke skrubber der. Nej, sammen her. Jeg tænker, det kunne også godt blive rugbrød i aften. En pikvar, det kan jo ikke være helt tosset, men pikvarsæsonen, den er jo slut. Ja. Men det ved fisken jo ikke jo. Den ved jo ikke, det er den 14. i dag. Men om ikke andet, så tager vi ud og kigger lidt på området. Ja. Også for til næste år. Se, hvad ser det ud? Hvad er der så godt er vi klar, ikke? Ja. Jeg kan også lige til mig bare komme en lille smuttur over og kigge på stenene derovre. Men det tager vi når det er. Til det. Ja, cool nok. Så er der bare ikke andet at sige end dyk og pløk, og vi skal i vandet. Suh! Glæder du dig? Ja, det gør jeg faktisk. Okay. Jamen, here it goes. Oh! Oh shit! Christian, for din skyld, så er det bare der uge af. Jeg tror, det er en master. Du kan se bag træerne. Det er der, hvor vi gik i.
Ja. Vil du køre sådan? Eller vil du køre frem og tilbage? Giver det ikke mest mening at køre sådan der? Bike op, bike ned. Vi skal også lige tænke på vinden og på strømmen. Fordi det vil formentlig have båret det den retning. Det bliver for alt at døbe ikke at lægge det på bunden. Ja. Og hvad vil du? Så køre række op til? Række op og række ned. Okay. Han er da meget fin. Er det ikke okay? Du bliver sgu til en robotsmål i aften, du. Strøm og vinden, det er trådet dernede af. Det kan bare være, det er nede i hjørnet dernede. Skal vi prøve at afsøge her? Jeg stopper nu ikke, når jeg finder. Jo. Der er tidspunkt. Nå, det skal du også holde op.
Der ligger en pakke til mig derhjemme. Yes! Fuck! Fuck! Yes! Fandme, dag, I gør det bare godt. I er, ved du hvad, 5 ud af 5 stjerner herfra. Afsøgning i dag. Vi prøver ligesom at lægge en taktik. Om vi, skal vi køre den der vej, og så række op, række ned, eller skal vi køre den der vej, og række op, række ned? Vi kan starte dernede, vi kan også starte dernede. Skal vi svømme der? Ja, vi svømmer dernede, og så svømmer vi der. Og, altså det eneste, jeg ved med sikkerhed, det er, at vi har været ude i den cirkel, der ligesom var aftegnet. Ja. Den var vi ude at kigge. Ja, der var vi et godt stykke tid. Men vi skulle nok have været mere, altså i forhold til strøm og sådan noget. Ja. Men det var svært at sige, fordi jeg så på et tidspunkt et stykke papir, der bare lå nede på bunden. Og det lå egentlig stille. Der var ikke noget bevægelse i sådan, det gyngede lidt. Men det var ikke noget med, at det blev revet med eller noget sådan. Mm. Så det kan godt i og for sig bare ligge næsten det samme sted, fordi ja, det er også, det... et GoPro, det er også lidt tungt jo. Ja. Så det kan... Men det er også mere, hvor sikker på han er, at det er lige der, at det er. Det ved jeg ikke, Christian. Lige kommenter. Er du 100 på, at det er lige der? Fordi så kan vi sige, så kunne vi jo starte, som man også nogle gange gør med afsøgning, det er, at man starter i en stor cirkel, og så bevæger du dig bare stille og roligt indad sådan. Ja. Så vi ligesom får et yderperimeter til at starte med sådan, måske på, det ved jeg ikke, 50 meter eller sådan noget, for, hvor han siger, at det er lige her et eller andet sted. Og så starter vi så bare ude, og så bevæger os stille og roligt ind mod det. Det kunne være taktikken næste gang. Det er bare mine hænder. Jeg skal have et par tykkere handsker, det bliver jeg nødt til. Jeg skal have et par af de der luffer der, fordi at mine fødder, der er ikke nogen problemer, og der er ikke noget problem med overkroppen overhovedet. Det er mine hænder, og de bliver bare så stive. Ja. Det bliver helt uledeligt. Så det, jeg skal have mig et par luffer. Det skal jeg ind og have. Eller, det bliver så bestilt på nettet jo. Ja. Henrik. Hvad med dig? Skal du have et par med os? Det kunne. Jo, det kunne godt være. Ja, okay. Sådan en lille skruppe. Ja. En okay skruppe. Det var fra albu til fingre? Ja, det var pænt. Det var okay. Der er lige til din rupersmad i aften. Ja. Den får du nemlig. Den får jeg. Det er en lille gave. Jo, hvad er der svært at sige? Sigten der var... Det kunne godt være bedre. Det var bedre. Men jeg tror, det var alt det tang, der blev vivlet op hele tiden. Ja. Men der var også så meget, altså der var fandme så meget liv i vandet jo. Ja, Nogle af de der pølger, der kom i gang mellem pløren, var kastet til siden. Har I så meget at sige? Nej, det var en kort oplevelse, en kort fornøjelse, men vi gav det et skud. Ja. Ingen der siger, at vi ikke tager ud og lige kigger en gang mere. Det kunne vi godt finde på. Fordi det skal findes, altså. Det skal findes. Ja, yeah, for sandt. Det er fandme ærgerligt at miste GoPro. Det var alt for denne gang. Så er det bare at sige... Tak fordi I kiggede med, og det var en kort fornøjelse. Det var en kort fornøjelse. Og så er hun også i går. Nej. Indtil næste gang. Ha' det helt fantastisk, og vi ses.